Jeg tænkte på, om jeg må være med i jeres TikTok. Ad, nej. Du er mega dårlig til at danse. Okay. Hey Morten, kan du se de tøser der? Ja, Tobias, det er mega seje. Jeg ville ønske, det var noget, jeg kunne lære. Tobias, lad nu være med at pege. Se, hvordan de danser rundt. De piger, de siger, det er nemt at blive rig, når man er mega TikTok celebrity. Selvom de skræmmer os, så er det helt specielt. Se det venskab, de har. Ja, du ætter dig aldrig igen, hvis du ikke tagger mig. Engang var det os, der var de seje. Men nu er der ingen, der gider at lege. Jeg føler mig ensom, jeg føler mig som et kvej. Jeg vil gerne være en TikTok-tøs. Se hvordan de går og slår sig løs. Jeg vil gerne være populær, så jeg kan danse med vores matematik-tok-lærer. Det er mandag, og nu har vi gymnastik. Vi skal til at bruge vores sanser. Nej, her lærer, det gider vi ikke. Vi vil shake your body like a belly dancer. Ej, hvor er det fedt, det der med maven. Det er gaven, der bliver ved med at give. Jeg savner den tid, der var fidget spinneri. Selvom de skræmmer os, så er det helt specielt. Se det venskab, de har. Det er altså op og så ned. Ej, lad være. En gang var det os, der var de seje. Men nu er der ingen, der gider at lege. Hvad blev der af Facebook? Hvad blev der af min jojo? Jeg vil gerne være en TikTok-tøs. Se hvordan de går og slår sig løs. Jeg vil gerne være populær, så jeg kan danse med vores matematik-tok-lærer. Toilettet og tuder og synger til noget sørgelig musik. Ad, jeg har trådt i mudder, og så er der god akustik. Jeg er også mega ked. Hvorfor Camilla? Min iPhone 13 Pro Max er gået død. Men jeg har en powerbank med 8000 mAh. Tak, vil I være med i min TikTok? Kom, lad os gå. Se hvordan jeg står og slår mig løs.